Hej allesammen og rigtig hjertelig velkommen til den her video. I dag er det nytårsdag, simpelthen. Og det betyder så, at jeg skal nogle forskellige ting i dag. Og det er bare så dejligt. Jeg skal både hjem til mine forældre og spise. Og jeg skal videre. Og jeg kan desværre ikke tage jer med. Hvis I har set videoen, eller hvis I ikke har set videoen, så hop lige ind og gør det. Det vil gøre mig så glad. Og har I ikke abonneret endnu, så gå ind lige og tryk på abonner-knappen. Og tryk på klokken. Så får I en påmindelse om, at der kommer en ny video op. Lige med det samme. Det skal jeg lige love jer for. Og yes. Skynd jer at gå ind og tjekke den her video. Eller nogle af de andre. Men jeg skal have noget helt eksklusivt spændende i dag. Så det kan I så desværre ikke komme med til. Og jeg har selvfølgelig støvsuget det svineri op, som jeg lavede i går. Og udenfor, der kan man høre, at det buller og brager. Fordi det er nytårsdag, og det er så dejligt, at endnu et år er gået. Og det er selvfølgelig trist. Jeg ville gerne have haft, at der skulle ske meget mere på i det år, der er gået. Men ikke mindst også, der skal ske ret meget for det år, der er kommer. Flot. Dennis. Det år, der kommer. Jeg håber, min kanal den vil vokse. Fordi nu kommer der nogle gode videoer på kanalen næste år. Ikke mindst er det den sidste video, jeg laver for jer, eller til jer, i dette år, som i 2017. Det er den sidste video, som jeg laver lige nu. Jeg vender frygteligt tilbage i år 2018 med endnu flere videoer til jer. Og jeg uploader lidt flere gange, end jeg gjorde i år. Og ja, I skal bare glæde jer til det. Jeg kan ikke lige præcis huske, hvor mange gange jeg gør det. Men lige nu, der plejer jeg normalt at gøre det en eller to gange. Så det kan være, at I får dobbelt så meget at se i det nye år. Det kan også være, at I ikke gør, men hvis I gør det, så husk lige at skrive en kommentar nedenunder, hvad I synes om det. Og husk også, som altid, min sol den knirker, husk som altid, at hvis I ikke har gjort det, nu skal lige se, hvor min mus egentlig er henad, den er herovre. Hvis I ikke har gjort det, så husk som altid, gå ind. Og trykke på denne her knap, og så tryk på klokken, så får I mine videoer ind på jeres YouTube kanal. Så hvis I ikke har gjort det, så gå ind og gør det. Det vil gøre mig glad. Det vil også gøre jer glad. Nej, jeg hikker også. Nej, hvor er det godt. Det vil også gøre jer glade. Og ikke mindst for, så får I at se, hvad jeg kommer til at skal lave, når jeg får 300 subscribers. Det er noget, jeg ikke har set på min kanal før, men i hvert fald ikke har prøvet før, og ikke har gjort noget. Jeg har en lidt formodning om, at det er noget sjovt.
Det er også noget virkelig, virkelig, virkelig noget, som jeg ikke har prøvet. Men nu vil jeg våge mig ud i det, i hvert fald. Men I skal lige vide, at det er den sidste video, jeg laver til jer i år 2017. Jeg laver nogle fede videoer til jer i 2018. Nu skal vi lige gøre sådan her. I 2018 laver jeg nogle fede videoer til jer. Og jeg uploader nok 2 gange så meget i 2018, end jeg gjorde i 2017. Men jeg skal sige til jer, tusind tak for dette år, der er gået. Ikke mindst til jer, der har subscribed til min kanal. Men tusind tak til jer, der også bare kigger med på min kanal. Jeg er super, super ærgerlig over, at I ikke har gjort det endnu. Men det kan jo selvfølgelig nå ske. Altså. Men jeg er bare glad for, at der er nogen, der godt kan lide at se mine videoer. Tusind tak for i år. Den her video bliver nemlig ikke så lang, så ja, det tror jeg i hvert fald ikke. Så tusind tak for i år. Vi ses i år 2018. Endnu federe videoer. Endnu federe gear. Nu kan jeg godt mærke, at jeg er sulten, så jeg skal hjem til mine forældre nu her. Så i hvert fald tusind tak for året, der gik. Jeg elsker jer alle sammen. Også på den ene måde. Men jeg elsker jer mest på en god ven måde. Og nu kan jeg i hvert fald allerede sige til jer, tusind tak for jeg støttede mig. Uden jer har jeg ikke nået det, som jeg har nået i dette år. I dette år har jeg nået at få min kanal til at vokse, og det er dejligt. Folk har hjulpet mig, folk har støttet mig, folk har skrevet nogle gode kommentarer til mine videoer, og godt nok ikke lige til den sidste video, jeg lige har lagt op. Men skynd jer at gå ind og se den. Det er fed. Den er nice. Og tusind tak for i år. Jeg glæder mig sindssygt meget til sådan nogle store projekter. Eller sådan et stort projekt, som jeg er gang i. Det skal minimum være færdigt i år 2018. Hvis ikke, så tager vi 19 med, men i hvert fald så tusind tak for at I så med. Det var så dejligt, at I så med, folkens. Ikke mindst vil jeg sige, at husk at trykke abonner herinde, hvis I har lyst til at se mere til mig. Husk at trykke på klokken, så får I en påmindelse om, at der er en ny video ude. Når den her video kommer ud, så er det nok næste dag, så er det nok den 1. januar 2018. Men tusind tak, fordi I så med. Det betyder meget, og jeg er så glad for, at min kanal har vokset så meget, siden at jeg startede igen. Jeg har haft en mega pause, og ja, tusind tak for jer. Alle sammens hjælp, tusind tak, fordi I ser min video, tusind tak for det hele. Men ikke mindst, så vil jeg sige, at husk at følge mine sociale medier, som jeg lægger hernede i beskrivelsen. Husk at følge mine venner, som jeg også lægger inde ned i beskrivelsen og er inde på mine videoer. Med det sagt, så vil jeg i hvert fald sige tusind tak for i år. Det her, det bliver nok den sidste i 2017, det gør det i hvert fald, men vi ses igen i år 2018, og husk, at når I ser den her video, så er det nok 2018 og den 1. januar. Så yes, vi ses igen i 2018. Så glædelig, glædelig, det lyder nok lidt mærkeligt at sige glædelig nytår,
Men glædelig nytår, og godt nytår til jer alle sammen. Kan I have det rigtig godt, til vi ses igen. Hej.